Hej og velkommen til... Du er så uentusiastisk, dit dumme møgsvin. Hvad så allesammen? Velkommen til endnu... Hej og velkommen til Bimses totale jet kebab review. Problemet er, jeg sidder i går, og jeg skal have en durum. Jeg tænker, hvor får man den bedste kebab i Aalborg? Og der... Niveauet er lavt. Du ringer ikke engang til mig. Det er så fake, jeg er der faktisk. det er så fake, at du lægger stories op, og du ligger og tuder alt muligt. Jeg er nødt til at gå ind og kommentere det. Altså, det jeg faktisk skriver til dig i går kl. 05.50, det er byens bedste kylling. Vi får den i morgen. Gotcha. Og hvor står vi nu? Der sker jo det, at jeg bestiller, altså, jamen, jeg ved ikke, hvor man får, der er bare niveauet for kebab i Aalborg, bare dumt. Så det er ikke fordi, jeg skal sidde og lege Kasper Drømme, lege Jakob Jørsholm, finde den bedste et eller andet. Men jeg søger på Google i går, hvorfor man den bedste kebab i Aalborg? Ja, så ender du på Reddit, det ved jeg. Så ender jeg på Reddit for 2 år siden, hvor de nævner et eller andet i Rækkerbandsgade. Fuldstændig lort. Vi har ikke spist hele dagen, så vi kører en halv durum hver, 3 forskellige steder. Det gør, vi ikke får noget madspild, og vi kan smage 3 forskellige steder på en dag. Det er smart. Så første stop på ruten. Kebabexpressen har lagt parkeringen lige bag et... de ligner en saunagus. Det er det ikke. Det er faktisk en permanent pølsevogn næsten, som laver åbenbart, som du siger, åbenbart noget af den bedste durum her. Altså, jeg spiste der rigtig mange gange. Lidt for mange gange. Kan man godt sige. Og nu står jeg her igen, ikke? Så det er ikke for sjov, eller? Hvad koster den der? 55. Det er løgn. Nej. Og prøv at høre, nu har jeg har taget lidt video derindefra. Kyllingen, der var udsolgt. Hvordan det? Jamen, det var hver gang. Hvorfor er det, at deres kylling blev udsolgt? Det er, fordi det er byens bedste kylling. Jeg siger dig, at den er sindssyg. Men jeg vil sige 55 kroner, det er jo ikke, fordi det er den største durum. Men hvis man bliver med af den, det er det, der er vigtigt. Brødet ser fandme godt ud. Brødet, det er sindssygt. Den er sådan en åle tyndt noget. Og det gode ved ham her, ikke også? Det er, at du kan se, at den har lige fået lidt skorper ned her. Ja, den har lige fået lidt brændt. Men det er, fordi han har lagt den derover på, hvor kebaben er blevet startet på. Er du klar? Ja. Chilien hopper ind. Der er et eller andet, der knaser. Jeg kan ikke beslutte mig på, hvad det er. Det er peberfrugten. Der er grillet peberfrugt i. Ej, hvor er det sindssygt. Nu har jeg betalt 75 kroner for sådan en møgpizza, man skal bare begå. Og jeg synes, det er så lækkert, at man godt kan tillade sig at slikke sølvpapiret for at få resten af dem op. Det er så sygt. Så fucking god, synes jeg, den er. Men jeg vil sige, 55 kroner. Det er fandme god pris. Det er fucking i orden. Og ved du hvad? Og der er gode råvarer i, og det er lavet godt brød. Og ved du hvad? Om du vil have kylling i os, og om du vil have pomfritter i, prisen er sammen. I hjertet af Aalborg, yes, har vi Vesterbro, og lige ved siden af har vi Bismensgade. Kebabistan ligger lige hernede. Rigtig fedt sted at smutte hen efter byen. Sæt, vi spiser mange boks der efter byen. Er du sindssyg? Og pro-tip her, kebabboksen, der får du pomfritter, du får kebab. Fuck det der. Ris og kylling. Drille, sindssyg boks. Det gastronomiske oplevelse af anden verden, især når du er stiv. Ris, når man er stiv, er sindssyg. Den har jeg sgu ikke lige prøvet. Den skal du prøve. Det er en helt ny verden. Men det er også fordi, du ved, når man står... Jeg havde 2 damer med hjemme på et tidspunkt, der endte med at sylte min boks. Og jeg har aldrig gjort den gladere. Risene, de ligger så godt. Og kyllingen, den er... Og det er derfor, jeg plejer ikke at få kebab derinde fra, så jeg er lidt overrasket. Jeg har fået at vide fra pålidelige kilder, at hvis man spiser aftensmad derinde, så er kvaliteten god. Spiser man natmad. Jamen, det er faktisk meget sjældent, at vinter her. Etten. Det tror jeg, det har jeg. Det har jeg. En gang har jeg været etten. Men så heller ikke mere end det. Det er så også, det er en større arm, man får her, ligner det. Ja, det tror jeg også. Men betaler du det? Hvad gav du for den? 85. 85? Det er 30 kroner mere end det andet sted. Thank you so very much. You're welcome. Thank you. Okay, det ligner bare samme størrelse, ikke? Den er måske sådan lidt... Hvis vi lige laver tommelfingeren her. På bunden af hånden og så op til tommelfingeren. Den har lige sådan den højde. Man kan se, den er lidt mere creamy indeni. Skål, skål. Altså, jeg ved ikke, om han har stubløjen over min side, men det eneste smager, det er bare den græs. Så hvis kødet dækker, så er det ikke mør, det er mere stegt. Ja. Der er lidt sådan et sådan knasende bid i sig. Ja, ja, lige præcis. Det eneste, jeg kan smage. Det er græs. Altså, de kunne sagtens fjerne 50% også inden den her. Det er som en tynd soft ice. Du kender det næste sted. Det gør jeg. Og det er faktisk, vi skal faktisk gå herfra. Gå? Ja. Okay. Næste sted, hvad bliver det? Det er Istanbul kebab. Den har jeg hørt godt om. Det har jeg også. 60 kroner for de dyr her. Igen, uden tomat. Første observation her. Der er ikke så meget vægt i. Skal vi tage en bid? Der er i hvert fald ikke meget dressing i. Nej, det er lækkert. Man kan jo se, at det er krydret i kebab. Altså, der er faktisk krydderier i kebaben her. Mm. De ser lækkert brunt ud. Det er ikke for stift, det er ikke for blødt. Det er lige der, altså, det er godt stik der. Enig. Hvorimod kebabistan, det var sort jo. Ja, det er knæst. Ja. Jeg elsker det.
Og det gør det simpelthen her, så det her det er jo faktisk en fornøjelse, det her jo. Altså det er folk, der virkelig kredser om et stykke kød. Det er lækkert, det kan jeg godt lide. Det sætter pris på. Det sætter vi en pris på. Men før vi to vi kan give et ærligt review. Ja. Der er noget, vi har manglet igennem hele den her smagning her af de her tre duoer. Altså jeg ved ikke, hvad jeg er, men mit halsrøg er fuldstændig udkørt. Så vi mangler fugen til maden, ikke? Og ved du hvad, jeg har hørt og læst og set? Hvad? Og gået smaske over, men jeg har ikke valgt at sætte over bevidst, før jeg var sammen med dig. McDonald's har fået en cocktail shake. Så vi to, vi skal på McDonald's. Skal vi lige lave et referat over dagens ekspedition over en frappé? Ja, præcis. Så kan vi holde og kigge ud af vandet. Ja, afsted. Det er ved at være rundingen på første episode af vores lille kebab. Vi har ikke mere flødeskum med på mækken. Så vi har fået soft ice i. Okay, sorry Susanne. Nu kommer lige lidt negativt her, ikke? Fordi vi skal jo være ærlige. Er du ærlig? For jeg er ærlig. Jeg er ærlig. Jeg snakker for hjertet. Jeg snakker også for hjertet. Prøv at, hvordan kan man servere så lækker en frontscreen, altså en thumbnail på deres fucking kok jo, og så får man det her? Altså, synes I, det her det ser lækkert ud? Det er på det soft ice i. Det har ikke mere flødeskum. Fra P'en her, den er sæben mærkelig. Ja, den er godt nok lidt. Det er godt nok en discount, den vi har fået. Ja, det kan godt være, at vi lige skal tilbage og have den med flødeskum i. Første sted. Byens bedste kylling. Godt brød. Også lidt råvarer der i. Peberfrugten, den gjorde noget. Og det hele, det var fucking grillet, man kunne smage. 55 kroner. Altså, det er jo byens bedste, eller det er jo byens billigste, indtil videre, jeg har fået, ikke? Og jeg vil sige, at den der skorp der, at han lige har haft den op præsterne lig. Han lige har skorpen. Føj! Brødet, der lige har været op og så trille på resten af tur, det var fandme lækker, fordi man kunne smage det og lidt brændt noget. Det gav også lige lidt crisp, ikke? Og så synes jeg bare generelt, alt det der med peberfrugten og alt det der chilien og hvidløgspureen også, det er bare en sindssygt god kombi. Nu har også fået den en del gange, ikke? Så det er jo... Du ved, hvad du får. Og jeg tror også, jeg er nødt til at invitere dig tilbage til det på et tidspunkt, hvor han laver både det med kylling, kebab og pomfritter i, og sucho, og peberfrugt, og rødløg. På 55 kroner. På 55 kroner. Jeg giver den... Jeg vil sige 8 ud af 10. Der kan godt være lidt mere riv i den. Jeg vil også gerne lige have sagt 8 ud af 10. Det må godt lige have fået lidt mere spice og chili. Prøv det. Den ligger i Danmarksgade. Anden ting, det var kebabbestand. Der vil jeg sige, den skuffer. Den koster, ved du mærke, 30 kroner mere end den forrige. Altså 85. Den føles lidt større, men jeg tror også bare, det er fordi brødet var lidt tykkere. Ja, 100%. Brødet, det var ikke noget bra for. Nej, der var lidt mere gods i, men fyldet, det er jo det oversvømmede. Kebabben var, altså den var stigt. Ja. Den er for mig. Den er for alt for mig. Det er som om kammerat Bladfjeder, den han lige har glemt kødet på grillen en gang. Han stod og fyndte sig sit hår, mens kebaben stod ved siden af. Ja. Det er blevet helt stigt igennem. Og det har simpelthen ikke været noget at bruge på af for. Og især ikke når alt det her med alt det her dressing og alt det, det bare har været så oversummet. Chili med god. Men jeg vil nok give kebabbestanden 4 ud af 10. Jeg synes også, den var alt for dyr i forhold til, hvad den var. Jeg vil give en 3 ud af 10. Det var virkelig, fordi også bare det prisen. Det var bedre end den, jeg fik i går. Der var bedre dressing i. Men 85 kroner, det var simpelthen en sølv oplevelse. Jamen jeg ved faktisk ikke, og nu skal jeg ikke sidde her. Nu har jeg givet min officielle vurdering, men jeg tror faktisk ikke, at jeg ikke smed den lavere. Fordi den første bid, jeg tager, altså jeg kunne lige så godt gå ud og købe en bøtte konfræs til 12 kroner. Kebabbestanden, den er ikke dårlig normalt. Nej. Boksen, den er god. Ja. Men man skal ikke have durum derfra. Kan lige det, så godt der. Så har vi tredje sted, Istanbul Kebab. Der har vi lige været. Vi har også lige været på alle sammen på en dag. Istanbul Kebab. Det er 60 kroner. Det er solid råvarer. De har alt i montren. De har persille. De har rødløg, der er krydret. De har kål. De har alt, man skal bede om i en durum. Og jeg tror bare ikke, vi har bestilt alt, der skulle være i. Nej. Fordi der mangler lidt gods i den. Ja, men det er fordi igen, du er kredsen. Jeg er sgu ikke kredsen på den der. Nej, det er sgu ikke. Det eneste, jeg beder om, det er bare ikke at få smag i. Så er faktisk lige med alt andet. Men jeg vil så lige sige en ting, at jeg synes også, det er for ringe, at jeg ikke bliver spurgt, hvad vi har lyst til for i. Istanbul, det var godt, men jeg synes ikke, det var nær så godt. Altså, det der brød der, det var som om, at det var sådan en dej, man skulle trække i for over, ikke? Men jeg vil faktisk sige, jeg synes, det ligger på 7 Istanbul kebab. Fordi jeg får sådan et flashbacks over kantine kebab lige den her. Det kan godt være, at jeg lige fik et dårligt stykke eller et eller andet. Jeg synes også, at den vi fik, så vil jeg heller ikke kunne give den mere end de der 6-7 stykker. Fordi jeg synes, hvis der havde været god chili i os, der havde været lidt, altså... Jeg synes bare ikke, der var så meget fremtrædende råvarer der i. Nej. Det er ikke som om, at det virkelig bare trådte igennem. Nej. Så jeg siger, konklusionen er en tredjeplads til kebabbestand. Klart. Jeg vil bare sige, at den ligger nok lavere, hvis man tager flere steder. Ja.
Ja, altså jeg kunne godt gå ud og vende 8-10 steder, der var bedre end kebabstand. Ja, på Dunfronten, vil jeg mærke, med kebab i. Nummer 2, det blev Istanbul. Rigtig godt bud også. 60 kroner. Jeg kunne godt finde på at komme derhen igen. Og så skal det bare være hele svintøjet. Jeg skal ikke have dig med, for du er kedelig. Jeg skal alt godt blandet i. Og så er jeg på førstepladsen. Byens bedste kylling. Ja. Og det kan være faktisk, det er den for 10 ud af 10, hvis der er for kylling med. Fordi nu tog jeg selvfølgelig kebab. Edition Durum Kebab. Ja. Men Durum skal jo også være med kebab. Med hvad? Hvis tronen af. Det skal vi. Det har været en fornøjelse at spise med dig i dag. Ja. Og tak til jer, der har siddet sig med til nu. Mig og Bimse takker af for nu. Og vi har løst gåden om kebabproblemet her i Aalborg. Fordi i går aftes, jeg var hissig, jeg var sur. Jeg får fortalt, at Lappelhaus, det er godt. Det er bare min måde. Det er kebabbestemt. Vi skal op og ringe. Vi skal op og synge. Og det kan vi ikke i Aalborg, fordi kvaliteten af kebab i Aalborg fucking ringe. Folk skal have billig fadøl, og så bare noget billigt at tygge i til frokost. Og så er de ligeglade med kvaliteten af det. Men ja. det der, vi har fået i dag. Istanbul og byens bedste. To rigtig gode bud, vi godt kan anbefale herfra. Ja, 100%. Og med det sagt, tak for mad. Selv tak. Ses i min næste video.